Manden Rasmus fra Ringkøbing Sogn kørte en tur i... Hej, nu vil jeg gerne vise, hvordan man laver hørbananesbryst. Og jeg starter med at parere kødet, hedder det. Og I kan følge med her. Det der sker, det er, at man ligesom på et mørbrad, man fjerner simpelthen de her sener. Der sidder nogle sener her, dem skærer man lige så let elefant væk. Sådan der. Det gør vi lige her. Sådan der. Hernede i kødet, der sidder en ligesom blodår. Den skal også lige opereres væk. Fordi gør man ikke det, så sker der det, at når man tilbereder kødet, så vil det buge og ikke ligge fladt. Det vil simpelthen være som elastik. Du kan se, den er dernede. Der er hullet der, kan man se. Der. Den skal man lige stille og roligt ned og have fat i, og den skal trækkes ud og snides væk. Så kommer der, det er simpelthen en vene eller en ej, eller hvad det hedder, blodår. Den skal man lige så forsigtigt skåret væk, uden at ødelægge hele kødstykket. Det vi gør nu, det er, at nu skærer vi fedtkanten ren, som man siger. Og det gør vi her, som vi vender kødsiden opad, som vi hele tiden har gjort. Og så skærer vi simpelthen til her. Fedtet vil selvfølgelig, når den bliver stegt og så videre, trække sig lidt sammen, så det gør ikke så meget, at man skærer lige til kanten. Det skal nok blive flot, slutresultatet, det kan jeg garantere. Sådan mere. Og her igen. Sådan der. Sådan. Yes, sir. Så har vi et flot stykke andebryst. Vi går nu i gang med at ridse skindet, og det gør vi ved at køre kniven let og elegant ind over skindet her. Og vi skal ikke alt for dybt, for vi skal ikke ned og have fat i kødet, så vi skal helst blive i skindet. Det kan være lidt af en gefyldingopgave, kan man sige, men lad os nu se, om det ikke går. Man kan godt være uheldig at komme til at ramme eller skære dybere, end hvad godt er. Det vi prøver. Sådan der. Og vi fortsætter. Så skulle vi meget gerne have fået så lidt firkantet mønster. Hej så, nu har vi pareret kødet. Det vil sige, at vi har finpudset og fjernet lidt blodår der er nede. Og nu skal vi lige switche det, cirka et halvt minut på hver side. Og det gør vi nu. Så her, vi har en varm pande, hvor der er olie på. Olie er rigtig gode ting at bruge. Så lidt mere. Sådan. Og der er altså fuld knald på i 30 sekunder. Så får vi lige en tur på den anden side. Og i det her tilfælde har jeg brugt olie, fordi olie er det, der består af højst varme. Jeg har ikke brugt smør. Smør det brænder simpelthen af, så olie er vigtigt. Så nu har jeg smeltet lidt honning, eller blødgjort det inde i mikroovnen, og det vil jeg så komme ud over de her andebryster, som vi lige har, som vi lige har svitset engang. Så vi smører lige lidt honning på. Bare et tyndt lag. Simpelthen. Det er roligt ud over. Smukt. Det. Så kommer vi lidt frisk kærne peber over. Og til sidst lidt frisk kærne salt. Super. Det var det. Nu skal vi simpelthen have lagt de her jagertusser ind i ovnen, og den er forvarmet til 180 grader, og det er meget vigtigt, at den er forvarmet. Er den ikke det, så kan det gå galt, så den skal være forvarmet. Jeg kan ikke sige det klart nok, den skal være forvarmet. Så vi kommer ind på 180 grader i cirka 15 minutter, fordi vi vil gerne have den gennemstegt af frygt for salmonella og andre sjove begivenheder. Så vælger vi at gennemstarte den på
180 grader. Som I kan se her, så er endebrysterne færdige. De har været i ovnen i lidt længere end et kvarter. De fik faktisk 25 minutter, fordi de var lige røde. De skal stoppe og hvile nu i 10 minutter. Det gør jeg på et spækbræt. Og så har jeg en 2-3 lag sølvpapir længere over. Og så pakker vi den lige sådan lidt ind. Så er det her. Så får de lov at ligge og lulle der lidt. Og så kan man lige få det kredse rigtig godt op med et stykke klæde over. Så bliver de i hvert fald ikke kolde. Og så ligger det og trækker. Det gør, at når jeg så skærer dem i skiver, så forsvinder det saften ikke. Så bliver det ind i ovnen. Så kigger vi her. Vi har nu stået og trukket. Du kan se, det damper. De er stadig varme. Super skønt. Trickset her, det er at skære i tynde skiver. Og som I kan se her, så skærer man fra den spidse ende og den vej. Så det går vi i gang med nu. Og vi kigger her og siger, det var en flot farve. Ikke? Det er som det skal være. Så dem skærer vi lige lidt skrå, samtidig med at vi skærer derud af. Jeg skal lige til kameraet og sige, at det er fandengame varmt det her. I mellemtiden der har vi lavet sådan en appelsinsalat, og det er ganske enkelt bare icebergsalat, der er skåret i små stykker, og så nogle skrællede appelsiner, der er skåret i både, og så i halve både bagefter. Simpelthen. Så, og der får man noget hjemmelavet appelsin, marinade eller dressing til. Det består af appelsinsaft og lidt olie, salt og peber. Nu skal vi have lavet en sovs, eller rettere sagt en sauce, og vi har tænkt os at lave en andesauce. Sjovt nok, fordi vi laver ikke. Så vi snyder lidt, vi har taget en andeform. Vi kan bruge stegesky, og hvor skulle vi få den fra, fordi brystfiléerne de ligger jo inde i ovnen, så der er ikke så meget at dryppe ned derfra, så det går ikke. Vi snyder lidt, kan man sige, eller bruger de muligheder, vi har. Vi ryster lidt mere, sådan her, og så tager vi lige, vi laver dobbelt portion, så vi tager 4 spiseskefulde af det her stages. Sådan der. Det var den første. Den 2. Den 3. 4. Så har vi i forvejen 2 deciliter frisk presset appelsinsaft. Det får ikke bedre. Det er ikke juice, det er frisk presset appelsinsaft. Sådan der. Vi tænder lige for noget varme her. Og piskefløde. Der tager vi 4 dl. Så vi kigger lige en gang her. 4 dl hælder vi lige op. Lidt snaks. Lad os rette. Vi har en dl tilbage. Det er i tilfælde af, at sovsen skiller alt for meget, så kan vi nu redde den med fedtstof. Så nu kigger vi på det. Det vi kommer hemmelighed af appelsin, det er jo en citrus. Og fedt og citrus kan til tider godt blive ret uvenner i en gryde under varme, så det kan skille. Gør det, så har vi enten trickset med noget iskoldt piskefløde. Kom det i, virker det ikke, så tager vi noget iskoldt vand. Kommer det i, og virker det ikke, ja, så smider vi sovsen ud og starter forfra. Men vi satser på, at det virker, så vi kører ud af.